Børnene i daginstitutionen Myretuen sidder og venter spændt på den nye lokale berømthed. Jeg hedder Melinda, jeg er 26 år gammel, og jeg studerer offentlig administration. For det er nemlig ikke kun ulve, der lusker rundt i det midtjyske. Jeg har opstartet Leg en Maskot, hvor det er muligt at lege en maskot til fødselsdage og fester. Og maskotten er en løve, som hedder Sebastian. Grunden til det skæve job er ikke til at tage fejl af. Det giver en masse glæde. Det giver også en eller anden form for tilfredsstillelse at komme ud og se den her begejstring hos de her børn. Det er jo på en eller anden måde også for mig at komme i barndom igen. Så det er jo super fedt. Det giver rigtig meget igen på det punkt. Mens børnene tager imod det med åbne arme, har familien haft en anden holdning. Jeg vil sige, at i starten synes de, jeg var skør. Den har jeg fået rigtig meget. Jeg må være tosset. Og hvad tænker jeg på? Også det der med, at jeg har brugt så mange penge på en maskot, som jeg i starten ikke rigtig vidste, hvad jeg skulle bruge til. Nu hvor jeg er kommet i gang, så er de enormt støttende, og de synes jo bare, det er super fedt og rigtig sjovt. Så jeg har stor opbakning både fra familie og venner. Selvom vi mest kender en maskot fra tribunen på et fodboldstadie, kan det også sprede stemning andre steder. For mig er det enormt vigtigt at komme ud og gøre noget i forhold til velgørenhed. Det betyder rigtig meget for mig, men først og fremmest er det jo bare glæden ved arbejdet, der betyder enormt meget for mig. Hvordan fremtiden ser ud for Melinda og Sebastian er endnu uvist. Jeg har faktisk ikke sat mig nogle planer, men jeg håber, at det vil udvikle sig. Fordi jeg synes, at jeg næsten dagligt oplever, at der er mange nye døre, der åbner sig for mig og for Sebastian. Så på den måde, så glæder jeg mig bare til at se, hvad fremtiden den bringer. Jeg har ikke sat mig nogle mål endnu, men jeg glædes bare over de fremskridt, som sker.